Kom så, børn! Ja, velkommen kære børn til juletræ, og nu skal vi rigtig more os, ikke? Ja! Yeah! Og så begynder vi med at synge, jeg gik mig over sø og land. Jeg gik mig over sø og land, der mødte jeg en gammel mand. Han sovede så og spurgte så, hvorfor har du vel hjemme? Jeg har hjem i klappeland, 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 og alle de som klappe kan, de har hjem. Hør, Karen, hvorfor sang du ikke med? Næh, jeg kendte den ikke. Kendte du den ikke? Jamen, hvad kender du så? Munken går i enge. Ja! Yeah! Nå, jamen, så tager vi den, og så synger jeg alle sammen med. Munken går i enge, de lange sommerdage. Hvad gør han der så længe? Åh, oh, ja, åh, oh, ja, åh, oh, ja. Han plukker af de roser, og samler af de bær. Hør, synes I ikke, at vi skal tage en tur til Roskilde? Jo! Og besøge tante Amalie? Ja! Jamen, så skynd jer da ind i toget med jer! Er I alle sammen med? Ja, I nok? Ja, så kører vi! Afgang! Stans og ikke før en Glostrup! Er der nogen, der skal af? Nej, onkel Louis. Vi skal jo først af i Roskilde. Åh, det er da også rigtigt. Jamen, så kører vi igen. Afgang! Nu har vi besøgt tante Amalie, og nu må vi skynde os hjem. Åh, må vi ikke komme i sprøjten? Ja, vi må gå ind. Jamen, jo, hov, jamen, så kører vi det. Ja! Ja, så er vi hjemme igen. Hvad skal vi nu lege? Åh, må vi ikke få Tone Rose? Tone Rose? Yeah! Jo. Men hvem skal være Tone Rose? Det er jeg! Nej, vent, så tager vi dig, Grete. Jeg vil være prins. Det vil jeg også. Tone Rose var et vakkert barn, vakkert barn. Heje slat, hun boede på sit heje slat. Onkel Louis, hvornår får vi julegaverne? Julegaverne? Jamen, det er da også rigtigt. Jamen, så må vi hellere gå videre.
Skal vi da slet ikke have brug brille? Jo, jamen så tager vi den først. Kom her hen, Kirsten, så stiller vi op. Må jeg stå for os? Hør, Anna, kom lige herhen. Ja. Sig mig, hvad vil du helst have? Jordbær eller kirsebær? Jordbær. Godt. Så stil dig om bag ved mig. Den er mægtig. Nå, og så skal vi have julegaverne. Yeah! Ja, men I må først vise mig, at I kan synge højt fra træets grønne top. Rigtig smukt. Det kan vi tak. Skrålejuleglansen, spille mig, spille løsligt op, nu begynder dagen.